only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. Hej, jeg hedder Linette, og jeg er hjemmesygeplejerske og kommer fra Brønderslev Kommune. Goddag og velkommen til. Tak. Jeg kommer bare lige for at føre kontrol og høre, hvordan Julie hun har det. Ja, når nu du sådan lige snakker med hende, kan vi så ikke aftale, at du ikke nævner noget om Amalie? Jo. Hej Julie. Hej. Jeg hedder Linette, og jeg er hjemmesygeplejerske og kommer fra Brønderslev Kommune. Ja. Jeg vil bare lige stille dig nogle spørgsmål, sådan, for at høre, hvordan du har det. Det var i orden. Først vil jeg gerne lige høre, hvordan det går med dig sådan, med smerter og sådan noget. Altså, jeg har ondt i armen, og så har jeg ondt i hovedet. Ja, det er også normalt nok. Hvad er det sidste, du kan huske? Ja, altså jeg kan huske, at jeg cyklede på cykel, og så kan jeg huske en bil, og så blev alt sort. Everybody lies, lies, lies. It's the only truth sometimes. Doesn't matter if it's out there somewhere, waiting for the world to find. Buried deep inside, everybody lies. Just being honest, we're playing for both sides. Hej. Hej. Gider du ikke lige at prøve at finde katten, så luk hende ud? Jo, hvor er hun hen? Jeg tror, hun er ovenpå. Tilla. Pas på bilen. Ja, jeg har styr på det. Mor, ja. Hvad er det her, og hvem er Amalie? Amalie, det er en, vi har kendt en gang. Altså min bedste veninde Amalie. Ja, men vi gjorde det, vi synes, der var bedst for dig. Det hjalp ingenting.